Musikvidenskab er et meget bredt fagfelt, et bredt videnskabeligt område. Det rummer både studiet af musikhistorie, musikteori, men også musiksociologi, musikpsykologi. Så det er et meget bredt felt. Selve studiet her hos os på Musikvidenskab i Aarhus består både af alle de her teoretiske felter, jeg har nævnt, og flere til, men altså også af et praktisk felt, som har at gøre med selvfølgelig instrumentfærdigheder i høj grad, men også andre ting som arbejde på computer i forhold til musik, studieteknik, lydproduktion osv. Jeg læser musikvidenskab, fordi jeg godt kan lide at beskæftige mig med musik. Meget bredt egentlig. Jeg kan godt lide at spille musik, og jeg kan godt lide at lytte til musik. Jeg kan godt lide at finde ud af, hvad musikken består af. Jeg kan godt tænke mig at bruge min uddannelse til at komme til at arbejde med kultur. En kulturinstitution som Musikhuset eller et eller andet spillested måske. Jeg synes, studiemiljøet på musikvidenskab er ret fantastisk. Vi har rigtig mange timer sammen, og det tror jeg gør, at vi meget hurtigt bliver rystet rigtig godt sammen. Jeg læser musikvidenskab, og nu læser jeg tilvalg i historie, og det er med henblik på at blive gymnasielærer. Jeg søgte ind på musikvidenskab, fordi jeg ønsker at få en uddannelse, der kunne lære mig at formidle musik. Musikvidenskab havde en alsidighed, som jeg gerne ville have, fordi på det tidspunkt vidste jeg ikke præcis, hvilken form for musikformidling jeg gerne ville arbejde med. Jeg synes, det bedste ved musikvidenskab er blandingen af teori og praksis. For at komme ind på musikvidenskab gælder de normale krav til universitetsuddannelser. Man skal have en gymnasial uddannelse med et vist gennemsnit. Men herudover så er der også en praktisk optagelsesprøve, hvor man skal vise, at man er på niveau i sådan noget som klaverspil, musikteori, hørelære, sang. Og hvad kravene er specifikt, kan man se på hjemmesiden.